Har det altså været en svær halvsæson. Det kan være, at Bede Markussen kan gøre den lidt lettere her. Det er en fantastisk glidende tackling af Julian Ross. Den er så vigtig. Hvis HB Køge skal have afværet den her katastrofe, de er på vej mod rent resultatmæssigt, så er det måske her. Indlægget ligger egentlig godt for klubbens U19-hold. Det er også dem, hun primært har spillet sig tilbage i kampform på her i løbet af efteråret, hvor hun også har været flere gange udtaget for det danske U19-landshold. Der ligger sig med et lidt bredere udgangspunkt for at kunne finde plads. Kan ikke finde Bukberg. I højre siden Beatrice Persson, der udfordrer svær løsning med et fladt indlæg med så mange folk i feltet. Med arbejdshandskerne på, at de har spist sig ind i kampen Brøndby, for jeg synes stadig, at der er plads til forbedringer på det spillemæssige udtryk. Men det er et godt sted at starte. Okay. Så ligger Brøndby og Kolding altså også lige i hælene på dem. Sidelinjen der ser måske lidt meget til. I stedet for at agere derude og forsøge at opminde sit hold. For der er virkelig meget, man godt kunne fortælle dem i øjeblikket, at de skal gøre anderledes, end de gør lige nu. Ja, Vistali har også haft svære arbejdsvilkår i dag. Vi har i hvert fald ikke set hende ret meget. Dyrhauge. Det er virkelig farligt det her. Dyrhauge på Begeilo. Og så er det godt kommet ned
af Julian Ross. Det er farligt det her. Lige ved at Bottrup finder Dybdahl. Igen over for Tina Fremo. De har haft nogle dueller i den her kamp. Igen er det Bubba Geilo, der kommer rundt om Bottrup. Godt kommet ned af Julian Ross. Nice.